Hej og velkommen til Minecraft. I dag der tror jeg vil lave sådan en ikke webstone, hvad hedder det nu? Tutorial i kreativ på. Ja, vi tager bare super flat, og det skal være. Jeg kan bedst lige at spille, jeg ved ikke hvorfor, men jeg kan faktisk bare. Har de fjernet den? Nå, der er den. Jeg kan bedst lige spille på den her, når det gælder tutorials. Og i dag, der har jeg tænkt mig at lave en tutorial i, hvordan man laver en automatisk vedfarm. Rigtig smart en udgave, tror jeg, vil jeg sige. Og det man skal bruge for det, det er noget redstone, noget peters, og så nogle sticky pistons, og nogle normale pistons. Og hvad skal man mere? Man skal bruge et, hvor er den? Der skal man bruge. Nej, jeg vil lave den sådan, så man kan tænde og slukke for den. Sådan. Og så skal vi bare bruge nogle seeds, skal man også have. Det giver jo mening. Det er en, jeg har ikke en melon før. Hvad regner jeg med? Hvor er det? Der er seeds. Sitter. Og så skal vi have noget. Dirt. Og så skal vi have en. Det var combat tools. Så skal man have en le og bare rulle. Jeg taler ikke så meget, men der kommer sådan noget stille og rolig musik i baggrunden. Altså, det tror jeg da, hvis jeg gider. Og hvis der er nogen af jer, der undrer jer over, hvilke sange jeg går og tænker, jeg har på hjernen hele tiden, så er det sådan noget som alle mulige mega dårlige sange, som jeg helst ikke vil give jer på hjernen, fordi så bliver I nok pænt super. Nå, om ikke andet. Vi skal bare have lavet den her. Grund til at putte vand hernede under, det for jeg kan gøre sådan her. Sådan her. Og så skal vi have lidt. Nej, det kan vi også bare bruge. Kan I se, så er der også vand dernede. Nå, vi gør sådan her. What? Nå, det kan du ikke leve med. Okay, fint. Så laver jeg en ny. Og det er sådan her. 2, 3. Og laver den sådan her. 1, 2, 3. 1, 2. Hen. Og der skal være 3 alle steder hen fra vandet. 2, 3. Så skal der lige være en ekstra på her, kan I se. Sådan. Nu passer det vist ikke helt. 1, 2. Nå, den er ikke lang nok herude. Så giver det mening. Sådan. Nu passer det. Så der er vand i her. Og så kan alt det her bare. Og sådan. Seeds natur. Hvis der er nogen, der er interesseret i mit yndlingsband, så det er Beatles. Og hvis der er nogen, der er interesseret i deres bedste plade, som jeg synes, så det er nok Abbey Road, tror jeg. Ja, det er helt klart Abbey Road. Nu skriver Rasmus. Nå, vi gør noget. Nå, lige meget. Escape. Der, nej. Færdig, jeg kan ikke ramme. Ja, jeg er her stadig. Nej, fuck. Okay. Jeg optager tutorial
Jeg ved ikke, om jeg stadig det rigtigt. Jeg er også blevet lidt glad. Nå. Nej. Sådan. Sådan. Lige om lidt, så gætter jeg på, at Rasmus han ringer eller sådan noget. Se, så mødes det hele herinde på midten. Nå. Det var også bare nok. Det var nok også, det der var nok det, der tog længst tid af det. Nu kommer bare den svære del, tror jeg, forholdsvis svær. Og resten skal man gøre sådan her. Det er nok en bedre måde at gøre den på. Jeg har lige opfundet en ny måde. Ja. Jeg har i hvert fald ikke stjålet den her idé fra nogen. Det er en, jeg helt selv har fundet på, tror jeg. Det kan godt være, der andre har lavet dem, men jeg har ikke kigget efter dem. Og så skal de have... Nej, de skal jo også have et redstone-signal. Så det kommer herindefra. Så ringer Rasmus. Og... Hej. Rasmus, sig hej til YouTube. Hej YouTube. Og det er ham... Den, der kommer fra min... hvis der er nogen af jer, der ser min Minecraft Let's Play. Episode 7, tror jeg det er. Og så var det den forladte ven, tror jeg kaldte den. Eller sådan noget lignende. Men jeg kan ikke snakke. Jeg kan kun lytte. Ja. Ja. Han findes ikke, okay? Og så var det vist... Var det ikke sådan... Ej, nu kan jeg ikke huske... Jo, sådan her. Sådan der skal den være. Og så skal den gå sådan her. Inden når de... Ej, jeg tror lige ned for det der. Helt væk. Sådan. Marit Becher. Hvad laver jeg? Ej, hvor jeg fejler, mand. Det er jo ikke første gang. Nej, det tror jeg vist heller ikke. Nej, neden. Fejl. Nej. Nej, hvor jeg fejler. Så burde den... Nej, det gør den ikke. Hvad sker der? Nå, ja, det er rigtigt. Det her burde virke, hvis den får et redstone. Det gør det heller ikke. Nå. Mærkelig redstone. Okay, der skal i hvert fald løbe vand på... Ej, hvad laver jeg nu? Det andet... Nej, det andet design virkede heller ikke. Jeg skal bare have et eller andet, der kan gøre sådan her. Sådan her, sådan her, sådan her. Ej. Sådan her, sådan her, sådan her, sådan her. Sådan her, sådan her, sådan her. Sådan her, sådan her, sådan her, sådan her, sådan her, sådan her, sådan her. Nej, ned. Jo, nu ved jeg, hvad jeg gør. Det her, det er meget lettere, end jeg skal stå og fejle hele tiden. Gør bare sådan her. Sådan her, sådan her, sådan her, sådan her. Jeg tror, der er mange, der vil se, hvad laver du i den her? Nej. Ja, jo, rigtigt. For første gang, cirka. Du burde den virke nu. Når jeg hiver i det. Nej, jeg skal... Sådan. Og så det. Man kan ikke bladre. Sådan, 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 sådan. Og galt det nede en opdatering egentlig. At man hele tiden skal bruge så meget bogmil bare på at lave en lille bitte mark. Jeg tror, jeg har brugt over en stik bogmil nu. Hvis det var så ret, som det ikke er. Og
Jeg vil kalde jer tyvstjælere, hvis I stjæler mit design. Remember it. Nå. Hvad var det, jeg ville gøre? Nå ja, prøv at se. Ej, det kan godt være, at jeg lige skal gøre sådan her. Og så sætte et vand. Sådan. Ej, fail. Den der skal også have. Sådan. 3, 2, 1. Klask. Ej. Okay, min beregninger virker ikke. Det burde da virke. Nå. Okay, halvdelen af marken blev høstet. Så ses vi næste gang. Hej hej.